Hej, kendt for bekendt. Indbygningshøjtaler og streaming, køkkenalrum. Tre forslag er en for den tech-savvy en virkelig, virkelig fed løsning. Det er en rigtig potent forstærker i forhold til prisniveauet, den her SA100 Relic. Hertil har du adgang til at ændre i DSP. Den har simpelthen indbygget sådan, at du kan gå ind og redigere meget, meget nøje i lyden og give mere fylde i bassen osv. En masse forskellige ting. Dog skal du have købt på Arelics hjemmeside, som forstærkeren tilhører her, deres program, der hedder ACP Workbench, men det koster ikke alverden. Det behøves man ikke at gøre. Du har adgang til diskant og bas justering, som både har fysiske knapper på selve forstærkeren, men også at du kan justere det igennem appen ForStream. Så det er en Wi-Fi og Bluetooth baseret forstærker. Du kan også tilgå den med optisk signal, altså fra f.eks. et fjernsyn direkte. Og du har også en analog indgang, så du kan tilslutte et eller andet form for en CD-afspiller. Det kan også være en pladespiller via en RIA-forstærker for eksempel ind, og så have den lyd, som du kan skifte imellem på appen. Og så har den en knap, hvor at hvis du bruger en 8-ohms belastning, som jo højtalerne, som jeg har lagt ind i det her forslag her, har, så er det, at du kan booste signalet ud af forstærkeren, hvis det er, at du kører 8-ohm. Det er meget, meget vigtigt at have det i tankerne, at du ikke tager den her forstærker, sætter et højtalersæt mere på, og så sætter den i den der 8-ohms knap. Fordi så går du over og belaster med 4 ohm i stedet for, hvis du har to højtalere på hver udgang. Og så er det altså for meget heat for sådan en forstærker og så køre på den her måde. Så det er en unik måde, at Arelic har lavet det på for at få mange flere kræfter ud til en 8 ohms højtaler. Og sammen med vores VQ6 LCR højtaler, som er med 2 6,5-tomme, rigtig, rigtig lavt opbrud, rigtig fin delfilter i, og en kvalitets dome tweeter i midten, så får du altså virkelig noget, der er punchy, med en masse muligheder for at redigere lyden igennem for eksempel ACP Workbench, men selv bare med den equalizing, der er igennem appen, vil du have rigtig, rigtig gode kort på til at få en rigtig god basgengivelse. Så super vellydende løsning med bare to højtalere, så for eksempel hvis det var, at du havde et fjernsyn, og så på den væg havde to af de her to på hver sin side for eksempel, vil du få en rigtig, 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 rigtig god lyd. Ja. Yes, det er lige hvad jeg vil sige om vores køkkenalrums forslag nummer 3 til den tech-savvy. Her er det kendt for bekendt, her er det rigtig sjovt med projekterne. Hej hej.